Den her video skal vi lige starte ud med at kigge på et update, og bagefter skal vi så besøge en person selv. Så hvis ikke andet vil se en person, der besøger en selv, så bliv hængende i den her video. Men lige ind, så jeg bare lige hurtigt tjek, hvad der er kommet i dag. Og ja, lad os komme afsted. Godt, det er som om, at Starstab er blevet ret vild med western ting lige her på det seneste. Fordi der er bare kommet mere, mere, mere af det her western tøj nu. Det var en lille glitch, men ja. Det ser meget mærkeligt ud, men det er måske bare en lille glitch, der er der. Det ser mega godt ud, det her. Jeg skal bare, det er bare sort og hvid, seriøst. Det er noget, jeg bare sætter og ønsker mig meget, i stedet for alle det her meget mærkelige farvesættet. Det her, det er bare, det er bare lækkert, okay? Det her kunne jeg egentlig godt finde på at købe, ærligt talt. Ved du hvad, lad os købe den her. Den synes jeg var fin. Og så er der kommet mere af det her. Det elsker jeg virkelig. Jeg kan godt lide den her hat her. Men det koster ekstremt meget. Jeg skal svare til den her hat. Eller den her hat. Ej, jeg ved ikke hvilken hat. Ikke den her hat. Jeg kan godt lide den her hat. Den her, den er lidt mærkelig. Eller jo, den er også ret sej. Og jeg kan godt lide det her. Det er et stort dilemma, jeg sidder i nu. Skoen er også ret nice. Men det er ikke det, vi skal lave i den her video. Så meget af. Der er nemlig kommet noget her i Fergro. Lad os lige lave sådan en signal, så vi kan se, at updaten venter på os. Ja, selvfølgelig. Men det var her også sidste år, og det lavede jeg. Så jeg har selvfølgelig en idé om, hvad det er. Sidste år var det sådan en story quest. Jeg ved ikke, om jeg har ikke læst op på det her. Men jeg har bare lige fået at vide kort, hvad der er. Jeg har bare lige skimmet der bare sådan. Nå, okay, det er der. Nyt tøj. Okay, fint. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske i den her video. Eller jo, selvfølgelig. Vi skal besøge en stald her i den her video selvfølgelig også. Og det bliver mega fedt. Lad os lige få lidt blomsteri. Jeg er ikke blevet færdig med blomstermissionen endnu. Altså, jeg er lidt dårlig til at finde blomster, ligesom at lave det og logge ind hver dag. Det er ikke lige mit specielle. Det er bare alle grune løberen. Det er ikke lige mit stof. Jeg ramte ret godt. Jeg ramte faktisk ekstremt godt, altså. Jeg er da god til at ramme. Okay, så råd. Så jeg er tilfreds. Din hest får 100 fangst med hver dag for at gennemføre det der. Rit. Hvad er rit? Hvad er et rit for at gennemføre det der rit? Så mange gange du har lyst til med hesten, kan du få en gang første gang hver dag. Hvad er det her? Skal vi så bare op? Okay, så i stedet for det den her story quest med at nu er den her rev og alt muligt, nej, det tror jeg ikke det er gjort. Det her gang er bare et løb, altså, eller sådan noget, det ved jeg ikke, er det bare det? Lad os lige prøve at gå ind og tænke igen lige. Nej, der er ikke nogen mission. Jeg ved bare ikke, om der er der er min hest, det hedder sig. Jeg ved bare ikke, om det er fordi, jeg allerede har lavet missioner og sådan noget, at man kunne lave dem en gang. Er det måske ikke kun er derfor? Altså, det har vi lige så. Hej, man, kan du være til rand? Kom bare med. Kan man skrive måske næste gang? Ej, det vil være hyggeligt. Kom alle sammen. Følg efter den søde lille pande i, og jeg redder aldrig sådan en mammut har. Og den bare seriøst, jeg købte, så tænkte jeg, at nu måtte jeg lige ride på hende. Så jeg sidder lige så med. Det er mega hyggeligt. Det er ekstremt hyggeligt, det er. God bjørnvandring. Shit.
Det var lidt farligt der. Pas på, folkens. Pas på. Min hals var så meget så hurtigt, at jeg bare redde forbi det med det samme, men altså. Okay, så sidste år var der en mulig sten, der var faldet ned her, så man kunne ikke komme forbi. Men nu er det bare sådan en tradition ting. Så, altså jeg kan godt lide den her idé. Jeg har ikke noget imod den, men jeg synes sidste år var den også virkelig god. Det der med, at det var en missionopgave. Og så er lige så op. Og så kan vi sikre sig, at hun må komme op. Kan vi... Hvad skal vi bruge det til? Lisa... Jeg forstår ikke, hvad det vi skal gøre. Jeg er simpelthen fordi, der får tryk derpå. Åh, et stykke. Så man genførte det. Okay, det er kunne mene. Og der fik jeg noget at bruge det XP til min hest. Men jeg fik det her, og det synes jeg faktisk er ret sødt. Så det var da godt. Så fik Moonheart at sige noget super kit. Super sødt udstyr. Nå, men lad os komme over i den stald. Og lad os finde ud af, hvem jeg egentlig lige skal besøge. Så lad os finde ud af det. Go! Yeah! Så er der stresset. Hej, Alda. Hej. Hvordan går det? Det går godt. Nu er vi inde i din stald. Hvordan går det? Er det... du vinker. Det er så godt. Nå, Har du stadigvæk kan bestemme en hest? Ja. Okay. Den kan stille sig ved siden af Opal. Altså. Ja, min hest er kælenavn. Nå, det er så godt. Okay, den står meget lodret. Nej, men vandret. Jamen, fordi at den er ikke ligesom din heste. Min hest skal godt lide at stå sådan her. Ja, den vil godt snakke med den her hest. Præcis, den vil gerne snakke med Starshine. Skal vi ikke starte med den her hest? Jo. Okay, ja. Det her er en å. Oh my god, det her er en Connemara. Og den er brun. Ja, kan man se. Yeah. Den hedder Starshine. Hvorfor? Den er ret sur, Alda. Hvorfor skal den være så deprimerende? Det ved jeg ikke. Ja. Det er fordi... Ja. Yeah. Skam dig. Den er sur på mig. Nå, det kan jeg ikke lide dig. Hvorfor kan de ikke lide dig? Er der noget, du har gjort galt? Ja, fordi jeg giver den western tøj på, og det hader den. Nå, derfor. Nå, det giver den selvfølgelig også. Ja. Ja, godt. Så hvad var den? Havde den ikke kælenavn, Starshine? Ja, Opal. Opal? I like that name. Okay. Tak. Så har vi min sorte friser. Mini Angel, kan jeg se, den hedder. Ja, det er et mærkeligt navn, Mini. Men den er ikke særlig mini, men altså... Og sort angel, altså det er lidt... Jeg ved det godt. Det ved jeg, jeg gad have det med det samme, og så tænkte jeg ikke på navnet. Det er ligesom mit største navn, jeg ikke tænkte på. Jeg synes alt er ret sødt. Mit største navn, det er hesten. Begge. Godt, jeg kan ikke se noget på den her hest, så det må du lige selv lige fortælle mig. Okay, du kommer til at være lidt mærkelig over det her. Den hedder Grey Frost. Okay, altså... Og den der er din klub hedder Harris Grey Frost. Ja, det er rigtigt. Jeg er med Bebenest, ikke sige. Det er du ret i. Det er fordi jeg spurgte om, hvad den skulle hedde, og så sagde jeg sådan, ej, skal den ikke hedde Grey Frost, eller? Og så var han bare sådan, ja, kald den for det. Ej, det synes jeg er sjovt. Det er typisk Harris. Ja. Yeah. Men ja, du må godt af den. Må jeg? Great Forest. Det svarer mig af min klub. Ej, ja. sidder du på den lige nu? Ja, du sidder på den. Du skal lige gå op på en anden hest. Hvad med Mini Angel? Den er Den har jeg ikke. Den skal jeg ikke kræve på. Ikke fordi jeg kan lide den, men altså. Det er bare den set. Den er bare... Det er bare grimt. Ja.
Det er bare... Det er bare... Okay, det du passer har... sig med det her. Okay, undskyld, jeg tager det i mig igen. Du har matchende sæt til det. Yeah. Det ser ret godt ud. Oh, Great Forest. Harry's Great Forest. Oh, det er bare en stoppet klub, jeg er med i nu, så det er bare lidt. Hvis man ikke vil være aktiv, så skal man bare gå med i den klub. Ja, præcis. Man kan bare ikke komme med i den. Det er sådan en lukket, stoppet klub. Ja. Yeah. Så har vi min islander. Jeg ved ikke, hvorfor den har et underlag på. Har den det? Ja, den har jo meget. Nej, ikke sadelunderlag. Som er grønt. Ja. Og den hedder Dusty Diamond. Så var det var simpelthen en diamond før, men så blev den blevet lidt beskidt, og så... Ja. Ja, den er lidt dusty. Sådan lidt i ansigtet og benene. Ja, altså man kan lige fornemme lidt shiny over den, og så... Nej. Ja. Ikke alligevel. Nå, men det er en sød... kan den heller ikke... Hvad ved du hvad, den er sur. Du har givet den det der sadunderlag på. Nu er den helt sur. Ja. Eller det skal du få af, inden næste gang jeg kommer og besøger dig. Fordi så er den helt sikkert glad nok. Ja. Okay, den her hedder... Det er en Lusitano, og den hedder Drug Eye. Mm. Og den er sur på mig, på grund af, at jeg synes, den er grim. Undskyld, jeg siger det. Hvad? Den er det... Nej. Du skulle have set tæt på den. Den ligner en tyr. Altså, nej, den gør. Den er den mest sorte skabning. Jeg har den der også. Det er fordi, jeg synes, den er dum, fordi den hader mig og elsker andre folk. Det er derfor. Den elsker mig i hvert fald. Ja, yeah, yeah. Du gør dog øje. Yeah. No. Jeg kan godt lide dig, gør. Man kan hjemme yndlingsheste. Ja. Altså. Yeah. Okay, vi har nogen her. Det er en starterhest. Folk vil ikke se på en starterhest, vel? Nej, det er en starterhest. Det her er en starterhest, som er kombineret på en måde, jeg ikke har set den kombinere en starterhest på. Ja. Yeah. Ja, den der man og skinnet, det har jeg ikke set før. Det er originalt. Ej, jeg har ikke set det match før. Godt. Der er der en. Åh, Chikuchi Pony! Ja, det er min Chikuchi Pony, og den hedder Cool Star. Det var min første hest. Nej, den er sød. Udover min starterhest. Ja, den er mega sød. Hvorfor har du ikke længere frem i stallen? Der er mega meget plads. Okay, så rykker vi den. Jeg rykker den over til dem. Må den godt stå ind i din hest? Ja, selvfølgelig. Så kan de snakke sammen. Ja. Fordi Opel er stor til at snakke. Ja. Jeg så står bare lidt ind i hinanden. Det er jo. Åh, Tong Crush. Åh. Jamen, det er fordi, den skal navn er Thor. Fordi der er en hest, jeg rider på, der hedder Thor og er fjordhest. Ja, det er også meget normalt i statistikken, at man finder en hest, som minder mig om den hest, der er på en skridecenter eller stald eller sådan noget. Og så, hey, nu køber jeg den. Men jeg rider ikke på heste, så det problem undgår jeg. Ja. Okay, når vi så rundt i stand, skal vi også lige gå herhen. Kom. Jo. Hvad er der herhenne? Hvad? Her er der mad. Ja, selvfølgelig. Og shampoo. Ja. Og så er der de der slikkepinde. Nå. Ja. Så har vi spanden fuld med mad og noget hø. Ja. Yeah. Og det her er hemmelige skuffer, som du ikke må kigge på. Okay, der er du simpelthen en mode til at sige, at det må man ikke. Ja. Yeah. Kan du kan du også sige, lave stop? Stop imens. Jamen, jeg siger stop. Ja, sig stop. Jeg laver sådan der stop ting. Ja, yeah. Sådan der. Stop der. Nej tak. Stop det mobberi. Undskyld! ja. Tag det i billedet. Det er faktisk ret godt billede. Nå. Okay. Der skal videre til næste. Er der noget hemmeligt herinde, jeg ikke må se, eller må jeg gerne kigge derhen? Må jeg godt komme herhen? Det må godt kigge herhen. Det her er alle mine dyre ting. Altså, ja. Det her. Til mig. Ja, jeg har også, altså jeg har sådan de der grimme ting, jeg ikke har i mit skab, fordi det er simpelthen så grimme, at de bare er herude i standen og hænger og lugter. Altså, men det her, det kan jeg jo se, det her det er dyr, det her det er jo,
Yeah. Det her. Det kan være. Men det her er billig møg, mener jeg. Det der, der er ikke noget på. Ja, det er det skam. Ja, yeah. Og så har vi ingenting her, men du må godt kigge i de her. Ikke dem her. Dem må du kigge i. Okay, ja, jeg tror jeg bare, jeg holder mig væk fra dem. Og så har du også nogle tøjler. Ja, der er sådan diamanter på det her. Nå, hold da op, de er godt nok dyre. Ja, jeg har hentet dem fra brønden. What? Jamen, du har været heldig, altså. Det er vores temmelighed, okay? Okay. Fandt du også deres diamond der i brønden? Ja, min, ja. Gør jeg. Tænkte du nok. Så går vi herover. Ja, jeg følger med. Jeg håber, de hygger sig. Ja, de gør det sikkert. Det okay, så har vi en væske. Ja. Jeg skal lige have den. Jeg har lige taget noget vand. Du står meget stille på min skærm, men det er i orden. Skal du i bad? Ej, du kunne ikke i bad. Jeg har gæster på besøg, alle! Ja, det er rip, at du ikke kan bade. Hvor er du henne? Ja, det, har... det her er hemmeligt. Okay, jeg holder mig væk. Altså, ja. Jeg har mange hemmelige ting, som folk ikke må se. Ja, men det kan jeg godt fornemme. Tag lige min hest herude fra. Fordi... Ah, den skal... Nu har du snakket nok med Coolstar. Nå, det var utrolig fed originalstal, du har der med en original starterhest. Hold da, Valde. Det var en fornøjelse at være her. Ja, så det var alt for den her video, folkens. Alde, har du noget, du gerne vil sige? Ja, jeg vil bare lige sige, hvis I ikke abonnerer eller liker den her video, så vil I fortryde det, når I dør. Okay. Det vil I. Det vil fortryde det oppe i himlen, at de ikke havde en computer til at abonnere. Nå ja, så husk også lige at abonnere og like den her video, som der lige er blevet sagt på en meget dramatisk måde fra alle dag. Ja. Yeah. Og så er der ikke mere at sige end, hvad der... Hvis I har set hele den her video, hvad skal I så skrive i kommentaren? Så kan du skrive frø nede i kommentaren. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Så ved jeg, at du har set den her video og overgivet det. Så ja. Der er der heller ikke mere i den her video, end at sige, eller er der mere at sige? Nej, det er da ikke. Farvel, bye bye.